Velkommen til mig og Emils drink. Først skal vi have kold cola. Vi skal godt fylde det. Lidt med. Ej, vi tager et lille glas til at starte med. Og så skal der faktisk grønt i. Lad os også lige have et glas i. Nej, lidt med. Er I klar? Okay, så stiv mig. Nej. Jeg fik lige der. Sådan. Sådan. Så skal jeg smage. Kan du se den kage om der, mand? Kan I se den kage om, man har? Giv du godt, du er. Ej, hvor ulækkert. Hold kæft, for sig. Er I klar? Gå længere ud. Du er en alien. Okay, vi keder os. Du er en enøjet mutant. Den der. Det sagde den i min bordel. I det er bordel. Du er hul. Kan du spise mamma? Vi kan også skråne den. Vi er sommerfugle. Der går myrer på os. Den har fået 2 vinger. Hvor kæft man. Nå. Prøv at tage hurtigt ind til næste. Jalla. Ja. What the fuck? Jeg har, prøv at se. Jamen det er kun den derovre, hvis du tager den anden over der. Nå. Jeg synes, jeg sætter en tunge over. Skal du blive smart, hva'? Nej, det burde I. Prøv lige at se min arm, mand. Hold kæft, den står. Se her, mand. Det er ordentligt syn. Siger det bare. Kæft, du er grim, mand. Jeg blev født i går. Hvordan har jeg så? Mutant. Vent, nej, tryk den her. Du har en røv i dit hoved. Ej, hvor ulækkert.
Ja, det er model. Ja, det er det. Ja, det er model. Ja, det er model. Okay. Fuck dig. Ja, det er model. Ved du hvad?